Mom, surf love. Ja, komm, Bing. Coco. Hi, Bing. Good day, Charlie. Hi, Bing. Hi, Serpendo. Oh, good day, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing? Er du okay, Bing? Ja! Han er okay. At sige farvel. Rundt om hjørnet i ro og mag, leger Bing og Sula sammen i dag. Det må være Amma, der er kommet for at hente dig, Sula. Åh, jeg vil altså ikke have, at du tager hjem. Jeg har heller ikke lyst til at tage hjem, Bing. Vi gemmer os. Yay. Goddag, Amma. Goddag. Er Sula klar til at komme hjem? Ja. Hvor har du dog gjort af de ballademager? De var her lige før. Sulas glimmersko. De må altså være her et sted. Fundet! Hun leder ind i skabet. Sikke en skam, at de ikke er her. Jeg har lavet Sulas livret. Min hjemmelavede spaghetti med ostesauce. Men så må jeg jo bare spise det hele selv. Jeg elsker din hjemmelavede spaghetti med ostesauce. Sula. Sula, kom her. Kille. Din frække kanin. Okay, dem der har haft det sjovt i dag skal række hånden op i luften. Og hold så hånden deroppe og vink farvel. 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 Jeg vil ikke sige farvel. Jeg vil heller ikke sige farvel. Okay. Hvad nu, hvis I får lidt mere tid? Ja! Yeah! Mens vi alle sammen rydder op herinde. Okay. Jeg tæller ned fra 10, mens vi alle sammen rydder op. Og når jeg når ned til 0, så betyder det, at Sula skal hjem. Er I klar? 10 gulerødder. 9 gulerødder. Ja. Tak, Flop. 8 gulerødder. 7 gulerødder. Sådan her. Min sko. Hvor blev den anden af? 6 gulerødder. For nu! 5 gulerødder. Jeg kan ikke gå hjem uden min glimmersko. Lad os gemme dem. Yay! Og så behøver vi slet ikke at sige farvel. Nej, så behøver vi ikke sige farvel. Sådan. Kom nu. 3 gulerødder. Jeg tæller stadig ned. 2 gulerødder. 1 lille orange gulerod. Og 0. Hvor har I gemt Sulas sko? Ligger de ind i skabet? Nej. Hvis jeg nu var Sulas sko, ville jeg så være i vasketøjskurven? Sula. Aha. Hvor er så den anden sko? Bing, du har vel ikke gemt Sulas glimmersko nede i toilettet? Har du? Kom så, hop lige ned. Ej, for søren. Bing! Bing kanin, du kender reglerne. Hvis det ikke er tis, papir eller prut, må det ikke komme i toilettet. Det er forbudt. Føj. Nå, lad os vaske den stakkels sko. Men jeg ville ikke have, at Sula skulle tage hjem, så jeg gemte hendes sko nede i toilettet. Men nu er den helt våd, Bing. Kom så, Sula. Lad os finde noget, du kan have på fødderne. Bing gjorde min sko helt våd. Den bliver tør igen, Sula. Bing, hvordan bliver Sulas sko våd?
Jeg gemte den nede i toilettet. Det var ikke med vilje, at den blev våd. Gemte du den i toilettet? Jeg havde ikke lyst til at sige farvel. Men nu bliver det jo ikke et godt farvel. Nu bliver det et dårligt farvel. Et dårligt farvel. Bing, tror du, at du kan gøre det til et godt farvel igen? Du må altså undskylde, jeg gjorde din sko våd, Sula. Du må gerne låne mine gule gummistøvler. Gummistøvler kan godt tåle at blive våde. Det var da sødt af dig, Bing. Sula, vil du prøve dem? Okay. Jeg vil gerne gå hjem sådan her. Det er vildt sjovt. Du kan få din sko tilbage, når den er blevet tør, Sula. Og du kan få din gummistøvle tilbage, når du kommer hjem til mig. Må jeg komme hjem til dig i morgen? Selvfølgelig må du komme hjem og lege i morgen. Yeah! Okay. Farvel, Bing. Farvel, Flop. Farvel, Amma. Farvel, Sula. Farvel, Sula. Farvel, Bing. Farvel. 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 Sula var over at lege, og vi ville bare ikke sige farvel. Så vi gemte hendes glimmersko. Og jeg gemte en i toilettet. Og den blev helt rød og ulækker. Og så sagde Sula, nu bliver det ikke et godt farvel, men et dårligt farvel. Så jeg gav min gule gummistøvle til Sula, og så blev det et godt farvel. Farvel! Farvel! Hvis det ikke er tis, eller prut, eller papir, må det ikke komme ned i toilettet. At sige farvel, det er en ting for Bing. Farvel!